Hej. Hej. Jeg hedder Vind. Jeg hedder Niels. Ja. Hej. Niels har lavet det, som jeg har forstået at lave. Lyden i høreapparaterne. Ja, jeg arbejder jo med signalbehandlingen i høreapparaterne, så det er et spørgsmål om noget anvendt matematik i virkeligheden, der beskriver, hvordan apparatet skruer op og ned, afhængig af de omgivelser, man er i, men også afhængig af den enkeltes høretab. Ja, jeg er imponeret af, at der kan være sådan nogle ting inde i her. En af udfordringerne, som man har i sådan et høreapparat her, det er jo, at den lyd, der bliver spillet ud af højtaleren, den bliver jo opfanget også af mikrofonerne. Og der kan man få sådan en feedback-sløjfe, hvor man kan få sådan et hyl ud af det. Og nogle af de algoritmer, som vi laver, de sørger så for at sådan set estimere, hvad er den vej, som lyden tager, og så fjerne den lydkomponent, der kommer tilbage ind i mikrofonerne. Det er noget af det, vi laver.